2, 1, go. 200, top fuld. 260. Højre straks venstre chikane. Højre, den er don't. Højre straks venstre chikane. Sådan. Og så har vi de 300 til højre 4 minus, så vi lige opmærksom. Det er tørt det her. Ja, højre 4, vi har en minus, ikke også? 360. Den er lang. Ja. Venstre 5. Og 100. Under bro. Under bro, hold venstre under broen. Og 120 efter. Venstre 5 lang. Venstre 5 lang, straks chikane ind venstre. I venstre fuld lang. 800. Ny chikane ind venstre. Svært at se, hvor det er. Ja. 460. Højre 4. Lukker højre 3 på grus. Højre 4. Lukker højre 3 på grus. 80. Sådan. Højre fuld. 400. Hold højre ved vej. Sådan. Minus. Ja. 300 venstre 4 plus lang. Her. Ja, venstre 4 plus lang. 800. Til venstre 2 helt ude, rød-hvid. Du kan se den op, rød-hvid. Ja, ja. Venstre 2. Det passer, det passer. Det passer, skide godt. 200. Sådan, mand. Twist imellem træer. Og 80, venstre 3, straks højre 1. 80 fra nu, venstre 3, straks højre 1. Nu skal du ikke overkøre noget. Det passer. Det passer pissegodt. I venstre 4, 80. Venstre 5 i højre 5. 60, venstre 3. I højre 3, hul inde. Højre 3, hul inde. Ja. 80. Højre 3. I venstre 3. Det er glat, det er glat, det er glat. Det var det, jeg sagde det her. 80. Højre 4. I højre 3 minus ned. 120. Venstre 3 plus der er glat. Og 80. Venstre 2 i T. Du kender den. Shit, det er glat. Sådan. 100. Højre 4. I venstre 5. Lang, lang. Ikke overkør. I venstre 5. Lang, lang. 60. Ny venstre 5. Lang. Og 220. Top i venstre 5. Ujævn. 100. Top i venstre 4. I højre 3 plus lang. Og opmærksom højre 3 her. 200. Overmål i top fuld. Sådan. Ja, tror jeg lige du kørte din bedste prøve. Det var satme godt det der. Fedt. Sådan. Skide godt kørt. Det var pisse godt det der. Ja. Det passede rigtig mange steder. Jeg gjorde det. Fedt, Mads. Det skal du have ros for. Tak. Nogle der var også gode. Ej, det var sjovt. Ja. Det var også satme stærkt derude. Ja. Ja, shit, mand. Der er nogen, der kommer til at køre ind i det træ der. Ja, det var... Hold kæft, mand. Det var tæt på, at vi gjorde det. Ja. Det var det, jeg tænkte under noter. Jeg kunne mærke, at vi kørte sidelands, da vi kørte noter. Det var helt perfekt. Vi kunne ikke køre stærkere der rundt. Nej. Og jeg synes, vi holdt stille, ikke også? Men også